hænderne to gange i hvert årtag. Der skal de samles. Og der skal de samles. Samlet, de skal røre ved hinanden på midten. Der skal de røre ved hinanden. Og samle. Samle. Og samle. En lille smule til bagbord. Få en lille smule til bagbord. Ikke ret meget. Ja, det er fint, den her kurs.